Hej, velkommen til vores julekalender, som handler om Dasin, Bhutan, Danmark, om mennesker, mad, røgfrie kogeapparater, en bæredygtig forretningsplan, om lykke og om at tage sig af. Vi vil gerne tage os af et problem, som du måske ikke er klar over er kæmpestort. 3 milliarder mennesker tilbereder mad eller opvarmer deres bolig ved åben ild, og hvert år dør 4,3 millioner mennesker af blandt andet lungesygdomme forårsaget af røgen fra åben ild. Det er flere mennesker, end der dør af malaria, tuberkulose og AIDS til sammen. På bhutanesisk betyder Dasin at tage sig af. Hvad må det betyder for dig? Vi har spurgt en masse mennesker om, hvad at tage sig af betyder for dem. Det er ved at blive lidt andet, som er ved at brække nu. Og vi har levet af verden hele vores tid. Jeg hader plastik, og der var hul i. Hele verden er ved at blive i plastik. Ja, det er noget lort. Ja, det er noget lort. Ved du hvad? Jeg var sammen med overfagt Jonas, min kammerat. Han var i Uganda for en del år siden. Ja. Jeg blev taget i lufthavnen med deres plastposer. Not here! Ja, vi kom der. Er det rigtigt? Ud med lortet og op i en parkus. I Uganda er det ikke flot. Vi tror, vi er så helt langt fremme og hjem. Det er vi slet ikke. Vi er så rige, så vi har glemt ånden. Så vi gør jo det, vi laver en helt enkelt ret, ikke? Det er nemt nok at lave alt muligt kompliceret. Og selvfølgelig på naturens vegne, så bruger vi grøntsager og ikke så meget kød. Det gør man ikke i de rigtige lande. Her, der får du den rigtige, du får smag, og så kan man grine og sige, giver det mere smag? Ja. Hvis du laver mad på et bål, så kan du maden til smag anderledes. Det kan også være, det er naturen, du sidder ude i. Men at bruge det her, det kalder jeg respekt for naturen, for alt levende. Og det vigtigste, når jeg går kæft op, det er, at man skal følge naturens vej. Den skal ikke følge os, også skal følge naturens vej. Så bliver det godt, så bliver det godt for alle i verden. Og jeg er ikke romantiker, og det bliver det. Det har aldrig været. Men hvis man ikke følger naturen, så er det galt. Det drejer sig om sikkerhed. Vi må give, før vi kan tage. Tag lidt. Ikke helt ud til kanten. Nu er jeg ikke sådan hen, men selv hvis man tager ud til kanten, det står der også til det. Tager man ud til kanten, så kommer der ikke mere. Så kommer der ikke mere. Vi må tage med beskedenhed. Så er den der. Kører vi suppe? Woo! Nu kommer julen, og vi alle sammen kan stoppe i ligegyldighed. Men prøv en gang at være vis, hvor du viser respekt for dine medmennesker. Du viser respekt for naturen. Naturen, det er mennesket. Vi siger altid på naturen. Jamen, vi skal have en naturen. Og det at være vis, det er respekt for det, der er rundt om dig. Og først og fremmest naturen, alt levende, det er det, man skal. Så kan man blive vist i sin søgen efter, ikke det perfekte, det duer, det er man ikke vis for. Visdom, det giver for 10. gang en respekt for alt levende. Det giver menneskevarme. Det er det, vi alle sammen trænger til. Man kan ikke købe det på sådan en maskine eller i fitnesscenter, hvor de okser rundt og alt sammen bliver kvalt. Hvis det var gå ud i naturen, det er visdom. Altså talen er der visdom. Det er nemlig dengang, man fandt mikroskopet over på Løbsholm. Så sad de og kiggede hos andre. Så så han alle de der forskellige små dyr. De åd jo hinanden, og de væltede ind i handen. Så tænker jeg, det må jeg tage. Så drypper han lidt rødvin ned i vandet. Så kunne han se, bum, bum. Og det tænker jeg tit, når jeg går på Nørreport om morgenen. Kan I forestille dig? Bum, bum. Der er ikke nogen, der er vi sgu ikke vise, fordi vi kun viser, når vi får os selv. Nej. Det er respekt for sine medmennesker. Det kan være svært en gang imellem, men man bliver nødt til det også. Så visdom hænger sammen med at tage sig af? Det er at tage sig af. Tage sig af andre. Favne andre mennesker. Og favne naturen er jo det hele, der er sådan. Man skal favne. Og det at tage sig af og bekymre sig. Ikke det, jeg kalder en ud af bekymring. Hvor man siger, at jeg skal bekymre mig i dag. Eller jeg skal visdom. Også det at tage sig af. Man kan jo ikke udfylde en sivblanket og så sige, nu har jeg betalt for det, der sker nede i et land. Hvorfor er svanen vores nationalfugl? Jeg hørte Nikolaj Kirk i går, han havde skudt nogen på film. Så skrev jeg til ham, jeg anklager dig for det voldeligste i verden. Du er ikke noget vis menneske. Du skyder nationalfuglen. Og hvorfor er det nationalfugl i Danmark? Det vidste jeg ikke. Jeg sagde, det er fordi, den er gnaven, den rager til sig, den jager andre væk, den er selvoptaget, den er helvedes egoistisk, den glemmer alt, hvad der er rundt om den. Det er visdom. Det er svanens visdom. Tak fordi du kiggede med. Vi glæder os til at se dig på Betty Nansen Teatret den 19. december, hvor du er inviteret til spisning, juleshow og fest. Ved køb af 2 billetter giver du en hel familie et livslangt forbrug af et røgfrit kogeapparat med tilhørende brændsel. Det går da lige i hjertet midt i en juletid. Glædelig jul.
Køb din billet på bettynansen.dk.